Faktisk ud i sommerlandet en tur og til et vejrfænomen, en tornado, men ikke ligefrem med den form for tornado, du måske normalt kunne interessere dig for, Peter Tanev. Det er rigtigt. Jeg havde nok luret den, men jeg blev da en lille smule skuffet. Jeg troede, jeg skulle se en rigtig tornado. Men den her, den er jo altså også imponerende. Det er altså en tornado-form, hvis man kan sige det, som ligger ned. Og det er altså den helt nye store forlystelse her i LaLandia, og det er Skandinaviens største overdækkede vandrutsjebane. Man starter altså med at gå op i 24 meters højde, det store rør derop. Så bliver man skudt afsted i en 4-personers gummibåd over imod det hjørne, som I kan fornemme derovre. Og der har man altså et fald på 16,5 meter, hvor man så ryger med fuld fart. Der er nogen, der siger, at det er sådan en fritfaldsfornemmelse. Det finder vi ud af lidt senere i dag. Og så ind i selve tornadoen, hvor man så kurer med den her gummibåd op og ned nogle gange, mens man holder fast alt, hvad man kan. Men lad os lige prøve at rykke indenfor. Det er jo altså i dag, at vandrutsjebanen Tornadoen, den officielt bliver indviet. Og man kan også se her, at der er altså gjort klar til de fine gæster, og i øvrigt også til TV2-vejret. Her, der er en af de her, så skal man altså ned og sidde i dem her. 4 mand, hold godt fast, har vi fået at vide, som sagt. Men det skal man altså først, når man har bevæget sig op af 89 trappetrin. Man skal altså helt op i toppen af tårnet her. 24 meters højde. Vi nærmer os rundetårnhøjde. Og apropos rund og tårn, ja, så skal vi ikke kigge på min mave, så skal vi kigge herover. Det er altså her, man bliver skudt ud. Nu er der nok nogle af jer, der vil sige, at det er da lidt kedeligt, der ikke er vand i bassinet. Men det er fordi, at TV2-vejret helt eksklusivt har fået lov at bevæge sig ind i selve den her kæmpe vandrutsjebane hernede i Rødby. Det er altså her, at man kommer ud. Jeg kan også lige skynde mig at sige, at vi er med igen i 12-nyhederne her på News, hvor vi også har billeder fra selve tornadoen, når den er i fuld funktion, og en tur rundt i selve gummibåden. Men som sagt, 3,5 meter i diameter af de her rør. Vi bevæger os ind i orkanens øje, kunne man næsten fristes til at sige. Lyden bliver måske lidt underlig her, men forestil jer nu, at man sidder med familie og det hele. At det kunne også være svigermor, så hun kan få en ordentlig tur i en gummibåd. Her der har vi så selve tornadoen, og det er altså oppe i hjørnet deroppe, at man bliver skudt ned, kommer med et fald på 16,5 meter, ryger her ind i den i sin gummibåd, der er jo også fyldt med vand herinde samtidig, og så op og ned, op og ned, op og ned, og så ud igennem røret her. Sonny, hvis du bliver stående der, skal jeg se, om jeg er en let og elefant kan bevæge mig op, så man måske får en fornemmelse af, hvor stort Skandinaviens største overdækkede vandrutsjebane den er. Her kommer vi ud, fare frem og tilbage. 500 liter vand i sekundet bliver der pumpet igennem den her vandrutsjebane, for at man kan få den fornøjelse. Som sagt, når vi er her igen kl. 12, så er det med billeder herindefra, når den er i fuld funktion. Stærkt begejstret Peter Tanev. Lurer mig, om han ikke skal ud og have en tur. En tur i den knaldrøde gummibåd, ja, måske. Jeg glæder sig til. Her får de en vejrudsigt